Altså man starter ud i det små med lige at få hilst på støttemuskulaturen, som er alle bugmusklerne, og mellemgulvet starter måske ud med sit hvor man får gang i den lange lige bugmuskel. Det kan alle mennesker. Alle kender det fra, hvis man tysser på nogen og siger shh. Det er præcis de muskler, vi henter her. Så og for at få hils på de skrå bugmuskler, så siger jeg. Og for at få varme mellemgulvsmusklen op, så siger jeg. Og så starter jeg ud, hvor stemmen ligesom får lov til stadigvæk at kun lige blive rørt ganske let, men kroppen er i fokus og gør meget arbejde. Kunne man starte ud med at sige. Der bevæger man sig rundt i hele stemmens omfang. Så arbejder man lidt i midten af stemmens omfang og kører måske sådan en lille øvelse her, som og nogle andre, hvor man fokuserer rigtig meget på den indre klangbygning og siger og så vil man bevæge sig ud i nogle lidt større stræk i stemmen, og måske sige sådan her. For ja ja jo, for ja ja jo. Og nogle endnu større stræk, altså man gør tingene mere end en gang. Det er jo sådan noget, der tager et kvarters tid at få varmet en stemme op. Og så vil man bevæge sig rundt i lidt nogle andre rytmer. Og sige for eksempel det er en øvelse, der ligesom udfordrer samarbejde mellem bugmuskler og mellemgulv. Så kunne man lave sådan noget som det her. Og hvis man prøver at efterligne det, så vil man opdage, at det faktisk er den lille pause imellem, hvor jeg laver lyden, og så laver lyden igen. Det er der sker rigtig meget muskelarbejde. Det er der, hvor man virkelig får trænet sin muskulatur. Og samtidig bliver stemmen varmet op.